Her ser jeg så nogle rigtig grinerende billeder sammen med Robert Christensen. Ja, det er nogle, vi selv har været inde og redigere i Photoshop. Og det er faktisk rimelig sjovt. I må faktisk gerne gå ind og like vores hjemmeside freakingnews.com. Her ser I nogle af dem. Woohoo! Bryster. Det er Ahmed Wozniacki. Det er Old Lady. Næste. Nu. Det kommer efter den der. Og hun er griner i det der. Der. Ham der, det er nok den bedste, vi har lavet. Eller hende der, det ved jeg sgu ikke helt. Og så kommer hende der ovenover. Prøv at lidt op over. Hende der. Hun er bare en griner. Og så er det hende der bagefter. Hun er også bare en griner. Og prøv at se det der. Ja, er det ikke nogle fine billeder? Vi ved det. Ja. Yeah.